Måske det beat det er lidt for højt, jeg ved det sgu ikke helt. Men det må vi høre på den her video, når den er færdig, ikke? Der er ikke så meget pis, ja, der er sgu smæk på. Fuck det her, selvom du er nederen, du ikke kan få den op at stå. Kan du få piller til det pisse? Det kan du også til at formætte din appetit, din bitch. Så hold din kæft, eller hold dig væk fra det her, det der tæller. Hjerneceller, der ender på kapeller. Ja, det er ikke så godt, så tæller de ting og tæller det tæt. Så hold din kæft for. Fuck dig, fuck boy, jeg er helt sikker på, at jeg var cowboy der. Men jeg var ikke mig selv der, så jeg vidste du ikke, hvordan jeg skulle lave den vildeste lyrik. Men det var jo minimalt, så det gik slip på min pæk. Klæk i min fucking skal, fuck det er sandt, ikke? Sådan noget sjæl, holder dig jo helt, så du er fucking fail. Glemmer bare mig selv ind imellem de tekster. Jeg smelter det hele sammen, fordi at jeg er ældre end dem. Så gemmer det væk og prøver at finde mit eget. Laver forsvar, begynder ikke at græde. Nej, ikke for meget, så hold din kæft for. Tag min klunker og stik med din kæft for. Og det der bedst klædt, samles du en bitch.